Vi ser efterfølgende nu en test af en elgammel og oldnordisk redningsvest. Klar. Værsgo, Kasper. Jeg er så død nu. Jeg synes, det er hårdt ved vandet. Ja, hvad er det? Det er ligesom sat eller andet. Gør den ikke. Den der kan døbe i vandet. Hvad? Så døber den i vand, så skal den gå udløs. Det skal være nada. Nå, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Jeg er død. Hvor skal den ramme? Den er oppe i den der sorte dame. Vi er i gang med forsøg af udløsning af en redningsvest. Nummer 2. Denne gang med vand. Ja, den der runde der skal du bare... Prøv bare... Nej, ja. Bare døb røret i vandbæret. Det er ikke en bjælle. Jeg føler mig sikker med den redningsvest på. Utrolig sikker. Ja, redningsvest på. Så er vi klar til optagelse 2. Vi prøver igen at udløse. Vi lige have den lukket. Telefonen. Åbner. Hvor er test nummer 3? Det bliver faktisk test nummer 3, ja. Så nu har vi prøvet at skifte patron, og så har vi, kan vi ikke få den samlet igen, men vi prøver lige at se, om vi kan udløse. Er du klar? Ja. Ja. Jeg kan ikke... Du har en bom i hovedet, der ligger i vandet, og... Og den er skruet så stramt i som muligt. Så må vi prøve at dreje den ud og se, om den har fået skåret hul i. Står der oppe på mig. Det sjove det er jo så også, fordi at den er så sikker, den vest der. At man ikke kan... At den er ikke trykket i. At fordi den er så sikker, man er 100% sikker på, at den udløser, så er der jo ikke nogen mulighed for manuelle mundstykker, som der er på sådan en flyveredningsvest. Okay. Der har du lige der, du lige kan tage med munden. Ja. Men den der, den er jo så 100% sikker, den kan ikke fejle. Men du kan ikke have fat med den der tings der. Ja, den har lige været op og trykke på den. Men ikke nok. Den kan ikke nå langt nok op. Ellers kan jeg bare ikke trykke nok hårdt nok med min finger. Det er ikke pas. Lad os lige prøve at se, hvor langt det kan komme op med den. Drej den alt, du kan i. Hvad? Indtil det brækker, og så er en kvart omgang tilbage. Det er vist deromkring. Jeg går imod det op, men jeg kan ikke presse den hårdt nok ind i. Det var for at banke med patronen igen. Ja, det er jo udvidelsen. Og der har du da, der var sgu da et mundstykke. Det er sgu da det der, Anne Fynsby, hun gør. Den er sgu da pakket totalt væk. Det er da ikke særlig fedt. Det skal man så lige vide. Den er pakket totalt ind. Er det sådan noget med... Det er også kun til, hvis det ikke bliver pustet nok op.